Hej venner, så er jeg tilbage med en video, og denne gang bliver det en make-up tutorial med kun make-up fra butikken Normal. En anderledes video, det bliver en make-up tutorial, og denne make-up tutorial kommer jeg til at bruge hovedsageligt kun kosmetik fra butikken Normal. I har jo set min hårde video, hvor jeg elsker butikken Normal så meget, så jeg kommer til at lave make-up tutorial kun med deres produkter, og selvfølgelig nogle enkelte et, hvor med mit eget, fordi jeg ved ikke, hvorfor jeg har glemt at købe nogle små ting derfra. Og typisk mig, selv jeg bruger 4 timer derinde, så glemmer jeg lige ved at købe nogle ting derfra. Men lige nu ser I mig, uden make-up. Jeg har renset min hud godt og grundigt med min rensegel og min skin tonic, og jeg har valgt ikke at komme dagcreme på, fordi jeg vil gerne bruge deres primer for at se, om den absorberer rigtig, rigtig godt. En primer holder bare længere, hvis du ikke kommer på noget dagcreme. Det er vigtigt, at hvis man vil gerne have long lasting primer effekt, så kom direkte på afrenset hud. Men ellers kan du sagtens komme ovenpå din dagcreme, og det er det normalt man gør. Men det holder bare ikke lige så lang tid, så jeg glæder mig til at se, hvad den fungerer. Så det jeg starter, vi så med. Som I kan se, det er grønt. Og nu ser jeg mig ud make-up jo. Tada! Nå, og så kommer jeg primeren her. Nu sprøjter det ud over det hele. Gud. En lille tube, og det kan sprøjte rimelig hårdt. Så smager jeg min primer ud. Ej, det føles faktisk rigtig lækkert. Og det dufter ingenting. Min hud føles silkeblød lige nu. Wow, den er faktisk rigtig, rigtig god. Wow, jeg er helt imponeret over den her primer. Nå, vi har lige fået nogle bumser, når hun er stresset. Den får vi dækket. Nu vil jeg så komme med concealer på, og nu vil jeg vise jer den concealer fra Normal. Det er High and Seek, for os ved mærke W7, som I kan se her. Den her vil jeg så bruge til at dæk nogle af de urenheder, eller hvis man har det, eller den rødme, eller... Så jeg bruger bare mine fingre, for det går hurtigere. Dæk noget her... Det næste vil jeg komme min anden concealer på, som hedder den her Catwalk Concealer. Wow, den concealer dækker virkelig, virkelig godt, imponerende, som I kan se. Ser ikke bare lige frisk ud nu, men selvfølgelig farven ikke helt er der endnu. Så vil jeg bruge deres Catwalk Perfection Comeback Foundation. Kan vide, om deres foundation er god. Sådan ser foundation ud. Og jeg har valgt farven Honey.
Og så vil ind i foundation, så er der jo sådan en lille svampeting her, som man kan bruge. Selvfølgelig kan man også bruge sin beauty blender, men ja, det er til rens lige nu. Så lige nu vil jeg bare bruge min børst, min foundation børst, og bare lige dyppe ned med det samme. Ret lys lige nu. Måske skulle have været en ton mørkere, men det gør ikke noget, fordi vi har puder, og vi skal også bruge bronzer. Så vil jeg bruge deres Puff Perfection puder, og det er så fra medium beige, som ser sådan her ud. Så foundation, concealer og puder er lagt nu. Nå venner, jeg synes der mangler noget, så jeg glemte at købe en bronzer derfra. Så jeg tager ind i min egen bronzer, og så bare lige fylder lidt det sommer-ish nu, så man skal have lidt glød på sine kinder. Det vil jeg gerne. Og jeg laver desværre ikke noget contour i dag. Det vil jeg gerne have, at det skal være en mild makeup, en meget simpel mild makeup til hverdag, som giver lidt sommerglød. Så vil jeg tage mit eyebrow kit fra Os Normal. Det er den her, som I kan se her. Og så tegner vi så stille og roligt op. Og for at samle min bryn, så bruger jeg den her. Det her eyebrow vox, det får hårene til at holde sig sammen, så det ikke stikker hul til pulter. Ja, og jeg har meget kraftige hår. Som I kan se, nu er brynene sat på plads.
Hvis man vil have en naturlig look, så kan man selvfølgelig bare godt stoppe nu og bruge noget lipgloss eller noget læbepomade og stoppe, så det bliver helt, helt naturligt. Og så bruge noget lidt mascara til sin vipper, hvis det er, hvis man stopper nu. Men nu vil jeg så fortsætte til jer piger derude, der vil gerne have en naturlig look. Og så fortsætter vi så med deres øjenskygge fra normal. Hold kæft, det er nogle flotte, flotte farver. Det er virkelig nogle flotte simple farver, som passer i hver anledning. Jeg vil så starte med at tage det aller lyse herude. Og så kører det oven på min øjenlåg. Nå venner, jeg har så skyndt mig lige at spole lidt frem. Jeg har så kommet øjenskygge, så I piger kan se, hvordan jeg kan bruge den her rigtig flotte farve. Jeg har så valgt at bruge den aller mørkeste, og så den her fine lysebrun her, og den aller lyste, og har bare kommet op på min øjenlåg. Som I kan se, så har jeg lagt dem sådan nogenlunde her, og så bruger jeg min børst til at lige jævne dem grundigt flot ud. Så vil jeg prøve deres eyeliner, Magic Gel, kun 10 kroner, så den kan man til prøve nu, den åbner lige. Og lige min yndlingsmascara fra Maybelline. Så bruger jeg deres læbestift, og jeg har valgt farven Pumpkin Pie, som I kan se her. Og så vil jeg bruge deres lipgloss. Så har jeg brugt deres lipgloss oven på læbestiften, kan I se, så det gør det. Så fjerner vi lige resten af makeup. Og så skal vi jo så sætte håret. Jeg vil lige bruge min gode silk drop, som er mega lækker. Det giver masse shine til håret, bare lige hurtigt.
Så venner, så er jeg færdig med make-up'en. Jeg håber, I kunne lide med make-up-tutorial med produkterne fra butikken Normal. Og abonner på min kanal, hvis det er, så der kommer nye videoer, så når I ved det. Og jeg glæder mig rigtig meget til at have flere videoer til jer. Hårde videoer, make-up tutorials osv. Så vi ses og på gensyn. Tak fordi du så med. Ciao! For resten venner, husk at følge mig på Instagram, Facebook og Twitter. Vi ses på bloggen. Ciao!